Super. Dygtig. Så det vil sige, nu er det sådan ligesom at dyrlægen. Nå ja, ved du hvad, det er faktisk her, vi skal bruge ligemetten. Dygtig. Yes. Super. Godt. Jeg har ham. Det Det fyr. Super. Kom du herhen. Skal jeg smøre noget på? Ja, meget gerne. Og det skal være den frosne, eller hvad? Det kommer an på, hvis han, altså, hvor interesseret han er i det. Vi kan sagtens prøve. Det er den. Nå, men det er perfekt. Fordi det skal være noget dygtigt. Det skal være noget, vi bruger til at til ligesom at fixere ham. Yes. Parkere ham. Her var den sød igen. Dygtig. Røre. Super. Så parkerer du ham. Og det du så gør, det er, at du fortæller ham, hvad du gør. For jeg siger for eksempel skulder. Så starter jeg altid ved skulderen eller nakken. Ja. Skulder. Og sådan ikke hård, men lidt fast bevægelse. Så han kan mærke, Så han kan mærke, at du gør det. skulder. Og så går du bare nedad, og så hvis han havde haft en hale, havde du hævet op i den, der har Ja. han ikke. Så lader du hånden glide direkte ned. Bagben. Super. Og det ville han ikke, så viser du ham hænderne. Og det var ikke, fordi han synes det var klamt, han synes bare, det var mærkeligt. Skal jeg så starter gøre du det for- igen? Ja. Skulder. Og så ser vi, om han synes, det er svært. Skal jeg sige noget her? Nej. Jo, det kan du godt sige. Bagben, det er godt. Bagben. Super. Fod. Skulder. Bagben. Fod. Skulder. Og så ja. Nå, det var sgu da også smart. Smule på. Skulder. Bagben. Helt perfekt. Og så prøv at se, om du kan få lov, når han er på næste gang. Du viser ham bare hænderne. Ja. Og så når han er på igen, ja, så se, om du kan få lov at løfte bagbenet. Bare lidt. Ja. Skulder. Bagben. Så længe du spiser, så er alt ok. Men jeg siger ikke DY. Nej, nej, fordi det er en lang del. Skulder. Bagben. Super. Der er virkelig mange, der trækker sig der. Skulder. Forben. Den var underlig, så du det? Men den trak han. Skulder. Forben. Skulder. Og så prøver om lidt, og så tage fat i hans nakkeskæm, og ligesom om du sådan holder den ud og skal give ham en vaccination. Så vi skal lige hjælpes. Skulder. Nakke. Perfekt. Så gør du det nu, at du, så siger du måske hovedet, og så prøver du at se, om du kan få lov til. Ja, ved du hvad, jamen det, lad ham bare gøre det. Hoved. Og så kigger du lidt på ørerne. Øre. Hoved. Øre. Hoved. Nakke. Super. Hoved. Skulder. Sådan en bulldog med Forben. sådan en kort pels, skal han børstes? Vi har faktisk købt en børste, bare for at det tager løse hår og sådan. Okay. Ja. Skal jeg prøve at hente det? Ja. Skulder. Numse. Bagben. Skulder. Numse. Bagben. Skulder. Hoved. Øre. Super. Ej, det er så koldt i øret. Så siger du egentlig, så viser du ham børsten, og så siger du børste. Børste. Og det er så fint, han giver snuser til. Ned. Super, så tager du den bare om og mærker ovenpå, hvis du kan få den hen igen først selvfølgelig. Ja. Godt afled. Børste. Der er den. Ja. Så det, man kan selvfølgelig aldrig sige aldrig, I burde aldrig få problemer med nogle af de her ting. Nej, når han allerede er så rolig. Og når I
Om det ser jeg mange, der er. Okay. Men fordi I er det, vi er, Ja. og gør det, I gør. Og du kunne godt lyst til at engang bare sige børste. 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 Det er så fint. Okay, for det godt. Øje, børste, øre, øjne. Mangler vi kun tænder og fingerkrog. Ja. Og det er super godt, at han lige går væk fra den. Så tager jeg lige den fra. Ja. Han får lige noget andet, som er spændende. Se det. Det var lækkert det der. Ja, det var det. Og så uanset, jeg ved faktisk ikke, om dyrlægerne anbefaler, at man altid børster tænder på hundene, eller... Det sagde han faktisk ikke noget om. Det sagde han ikke noget om. Okay, jeg ved det sgu ikke helt. Ja, jeg spurgte ikke, vi skal være helt ærlige. Nej, men det er så fint, det kan I bare gøre hele vejen. Men i hvert fald, så er det en god idé at lære ham, fordi dyrlægen skal jo ind og pille i hans mund også. Så vi så bare finde ud af, hvad de andre... Det var flot. Er den, rammer den, ja? Ja, i hvert fald. Dygtig. Ja. Her var den. Der var den. Dygtig. Der sker sådan noget. Dygtig. Så vil vi gerne ind og røre ved hans tænder. Dygtig. Så har vi sådan en stang, som er lidt blød. Lidt, men ikke vanvittigt hård. Vi skal lige have ham derind. Ja. Så vender vi det lige op, så vi kan se på den anden side. Super. Så holder vi den bare sådan ligesom en blyant. Ja. Løfter lige lidt op. Og så tænderne. Så rører vi lige ud på hans læber. Nej, det var også forvirrende. Og han trækker sig ikke. Kunsten er at give ham kun lige den der tut. Ja. Man kan sgu da næsten ikke få en finger ind i den lille bitte mund. Men jeg vil nok prøve alligevel. Og igen, han har jo ikke trækket, han synes bare, jeg er irriterende. Ja, så laver måske lige den pølse der. Værsgo, prøv en gang. Den her bænk sådan her. Perfekt. Og hvis du overhovedet kan få en lille finger eller et eller andet i munden, eller løfte læben eller et eller andet. Og du kan også gøre det, at du bare siger tænder. Ja, hvad for tænder, ja. Kan der mærke nogle fine tænder derovre? Ja. Ja. Og der, ja. Super. Ja. Og der var Han har ikke der, trukket sig ja. endnu. Ja, bare lige løfte ham forsigtigt. Ja, kom, ja. Så se. Og så kan du se, om du kan få lov til. Det vil sige, og nu gør vi det lidt hurtigt, fordi jeg kan fornemme, at han er ved at være færdig. Ja. Eller vi har nået. Den her, den er desværre blevet indtørret, men det er sådan noget, man kan købe i de der. Jamen, jeg tror... Ej, nu tog han børsten. Han er så skide smart. Jeg tror faktisk, jeg har købt præcis de der, og det var faktisk et fejlkøb, for jeg vil købe dem til ørerne. Ja. Men det er måske meget godt. Jamen ved du hvad, altså for nogle hunde giver det mening, du kan igen spørge dyrlægen, men for nogle hunde giver det mening, at man bruger sådan en fætter der. Ja. Ui, så det vil sige, der skal han selvfølgelig være interesseret i den, og så uden at bide. Måske skal fingertutten bare være, så han ikke rører den, men bare derude. Ja, bare for at han ser ja. den. Ja, den er nok spændende. Skal du lige have en hånd? Ja, jeg skal lige have den der. Jeg skal lige... Vil du have følelsen? Det kan se, det kan jeg ikke med en. Sådan der. Ja, det er... Ja, sådan. Super. Ja. Og han har faktisk ikke trukket sådan, han synes, det er skide irriterende. Det er var godt den at være. finger, det Men er... han har egentlig ikke trukket sig, Hvad eller rettere sagt, laver han fortsætter med at spise. Rense, Super. rense. Du kan gøre det, hver gang du nærmer dig hans mund, og du så siger tænder. Tænder. Super. Tænder. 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 Ja, den var lidt interessant. Tænder, ja. Så det tæller. Og det er sådan set det. Så når nu han er færdig med den, så synes jeg bare, Tænder. det er super